Så er vi klar til det næste oplæg, og det er Palle Toke fra den danske Wikipedia, formand. Som sagt, jeg hedder Ole Palle Toke Andersen. Jeg er formand for den danske støtteforening for Wikimedia Foundation, og er en af de mange redaktører på den danske Wikipedia. Og som sagt, ja, Wikipedia, som vi har her, findes på også hyggeligt mange sprog. Der er et par 20 millioner artikler i dem, med en 4 millioner på engelsk, og fordi jeg er på de næste 5 største sprog, der er altså over 100.000. Som sagt, det er en encyklopædi på Wikiform, og det stiller nogle krav til, hvad det er, vi er med, hvad vi er ikke med, måden vi gør tingene på, stiller nogle krav til neutralitet, og fordi vi nu har bundet os op på Wikiformen, jamen, så gør det så også, at vi lukker i princippet hvem som helst ind. Hvis man skriver på Wikipedia, så kan man til hver tid risikere, at dem, der går ind og retter det bagefter, kan være 14 år og klædte. Det er en indbygget risiko, og det synes jeg er sjovt. Som sagt, det er en psykologi. Vi har nogle mål med det. Vi handler om, at vi skal rundt omkring en rigtig mange emner. Vi skal have dækket de ting, som er vigtige, og det kræver selvfølgelig, at vi så har nogle standarder. Ups, vi har. Fordi Wikimedia Foundation er også mange andre ting. Det er, som navnet siger, en charity, der bor i USA og laver et antal forskellige ting. Der kommer den næste slide, hvor vi har vores forskellige projekter, fordi man kan formidle viden på rigtig mange måder. Og noget af det, vi har der, det er også, at vi har en billeddatabase, vi har nogle kildedatabaser, vi har noget software, som vi er bagved, og vi har, ja, hvad skal det? MediaWiki er vores software. Den er open source. Man kan lave sin egen video, hvis man har lyst. Man kan kopiere videos opsætning. Man kan lave noget andet. Og så skal vi lige se, hvad der kommer til den. Ips, der er også et andet. Det fik jeg vide. Det var noget, som folk var glade for. Så det må vi have lige få med. Det betyder, at de data, som ligger i Wikipedia og i de andre MediaWiki'er, kan hentes ud. Og man kan gøre alle mulige spændende ting ved det. Man kan sådan set også redigere på den måde, men der er så her vores vilkår, at indholdet er til deling. Man kan ikke sige, at det må kun bruges her, eller det skal bruges på de her måder. Det skal bruges af hvem som helst, til hvad som helst, hvor som helst, så længe de jo ikke overholder, eller ikke overskrider det lovgivning rundt omkring. Så derfor benytter vi den licens, som hedder CC BY-SA, altså hvor vi kræver, at folks bidrag bliver identificeret. Det sker via vores historikside, og at nogle dele i praksis. Her har vi en kulturarvsting. Det er så en af de mindre illustrerede artikler. Det skal sige, at der er et billede i den her artikel, vi kommer tilbage til det senere. Og ja, lad os se, hvad der sker med det. Fordi det kan man jo redigere i. Der er så et interface her, som er hammerende fantastisk. Nu mindre man ikke kan lide det der med koder, fordi så er det helt bedre. Så derfor så har vi så, når man er logget ind, mulighed for, at man kan andre ting også. Og vi kan så her se, hvem det er, der har skrevet det her. Det er rimelig rart at vide, at hvis der er en fejl, man finder i en artikel, så kan man faktisk gå tilbage og se, hvem alle, der har puttet den fejl ind. Hvis man synes, det er spændende, man kan også gå ind og sige, hey, en fin artikel blev lavet, så kan man. Og her er så lige et blik på den første version, det er det store billede. Så har vi den anden version, og den er indfingerne fra den anden version, og den tredje version, hvor der er nogen, der har gjort den her artikel lidt bedre og lidt bedre. Og hver af de ændringer er jo som sådan et værk i sig selv. Det er muligvis ikke værktøjet, jeg kobler det med til den anden sag. Man kan også hente sin historik ud via API'et. Og ja, det er vi kan. Det kan også være andre ting. For eksempel, det fortæller, hvilke eksterne links der er, hvilke ved er, men det fremgår alt sammen af, hvis det er API. Vejledningen, som sådan set for dem, der har brug for den slags, er bedre at læse, end jeg skal klare det. Vi prøver til billeder. Her har vi det, sådan, det væsentligste billede, der er, som er fra ja, en udgave af en ældre ældre, hvor nogen synes, det var veldig fint og pænt. Og der. I forhold til billeder, jamen, der hedder det, fordi nu er open source, og det er en wiki, jamen, så er der nogle ting, der bare fungerer andre end billeder end med tekst. Og derfor er der nogen, der har lavet en anden API til Wikimedia Commons. Den almindelige Wiki er vi virkelig stadigvæk. Nå, whatever. Og som sagt, der er en lang gennem.